uit zijn levenhoed van Allah, de meest mooie, de meest barrière. En op dat moment ziet ze wel wat was kennis met profeet Mohammed. Hij sterft voor de Heilsheer. Maar ben ik in wat de vrienden met zijn dames deed. Denk ze met Allah wanneer het ratelen en het een dekker wielen. En denk ze met Allah wanneer het wielen en het een dekker ratelen. En jij behoeft dan het deel er ik in derde uur het titel en zei Allah. En het profeet Mohammed of vrouw wat ziet ze bij Allah. Er koos tjener en goedbrenger. Allah sendte ham zu ihm barmherzig zu werden. Auch Mohammed reiste nach und fragte den heiligen Moskee in Mekka zu den heiligen Jor al-Aqsa Moskee in Jerusalem, Palästina. O Muslime, O Muslime, denn auch dem, som der oben lyshed, wenn ihr at wandre med sind og mage, sig til fortidens begivenheder, vil sandelig stå op til en af Allah subhanahu wa ta'alas mægtigste visdomme her på jorden. Og det er måden Allah subhanahu wa ta'ala udvælger på og vælger på. For Allah subhanahu wa ta'ala har udvalgt blandt englene, englen Jibril, hvor fred der med ham. Og blandt menneskeligheden, profeter og sendebud, og her i dem, profeten Mohammed, når fred og velsignelse være over ham, og al jorden, Mekka og Medina, og derved den hellige jord, al-Aqsa måske, som Allah subhanahu wa ta'ala ophøjede sine i Allahs navn, den mest nådige, den mest barmhjertige, og vi gjorde Marias søn Jesus, og hans mor til et tegn, og gav dem ly på en høj med ro og et vandly. Og jer som tror, al-Aqsa Moskeen har været retning for tilbedelse i hele islams historie, og profeten Mohammed og fred og velsignelse være over ham, har bedt i 13 år i retning mod al-Aqsa Moskeen, mens han var i Mekka, og i 17 måneder, mens han var i Medina. Denne lovgivning har været en af de største udgivelser i islam, som aller nogensinde har været, og er en af islams store principper, indtil profeten Mohammed og fred og velsignelse der over ham blev befalet at rette sig mod Mekka. Og der er en stor tilknytning med troskab og spiritualitet med krop og sjæle til disse to steder, Al-Aqsa og Mekka, som har været grundstenene for start af tilbedelsen af Allah subhanahu wa ta'ala og monoteisme. I en autentisk hadith berettede af Abu Dharr al-Ghafari, hvor Allah er tilfreds med ham, hvor han spurgte profeten Muhammed og fred og velsignelse være over ham, og Allahs profet, hvilken af moskéerne blev først etableret? Og profeten og fred og velsignelse være over ham svarede, den hellige moské i Mekka. Jeg sagde, og hvilken moské derefter? Og profeten og fred og velsignelse være over ham svarede, al-Aqsa moskéen. Jeg spurgte så, hvor lang tid er det mellem deres begge etablering? Og profeten og fred og velsignelse være over ham svarede, 40 år. Og der bliver nævnt også i en anden hadith, at den hellige jord Jerusalem, Palæstina, og deromkring, er den jord, hvor den endelige forsamling af menneskeheden vil forekomme. Og det er denne jord, hvor opstandelsen vil starte fra, og selve al-Aqsa måske er blevet opgjort med storhed af flere grupperinger, og blev æret af profeter, og i den blev der deklameret de fire himmelske og hellige skrifter, al-Zabur, Toran, Bibelen og Koran. Sheikh al-Islam al-Mutaniya, må Allah være hans sjæl nåde, har sagt, at fra Mekka startede det hele. Menneskeheden dannede sig, og hændelserne startede. Og til den hellige jord, Palæstina, Jerusalem, og hvad den omfavnes af, vil slutningen være, og der vil den endelige forsamling for menneskeheden være. Og profeten Mohammed og fred og velsignelse være over ham, har sagt, at en bøn udført i den hellige moské i Mekka er sammenlignet med at udføre 100.000 bønner, og en bøn udført i
ni moské i Medina er lige som 1.000 bønder, og at en bøn udført i Al-Aqsa moské er lige som 500 bønder. Og folket er troskab. Så hvordan får vi som muslimer ikke kobler vores engagement med denne jord, når profeterne Ibrahim, Ishaq, Jakob, Josef, Lot, David, Suleiman, Saleh, Zakaria, Joshua, Jesus og endda flere sendebud, må fred være med dem alle sammen, har haft fodfæste i denne hellige jord. Og muslimisk minoritet, muslimerne har befriet denne hellige jord i år 15 ifølge hijrisk kalender. Og den derværende og de derværende vil kun overgive nøglerne for portene til kalifat Omar ibn al-Khattab, hvor Allah være tilfreds med ham. For han var nævnt i de hellige skrifter, og da han kom, overgav de så nøglerne til ham. Og historien har bevist, at med Omar ibn al-Khattab, hvor Allah være tilfreds med ham, og islams herskab over den hellige jord, har der ikke været uret. Og de kristne og jøder har haft de bedste levetid, og han lod dem bede i kirker og synagoger, og han har ikke nedlagt en eneste hus eller hjem for nogen som helst, og lod alle leve i fred og ro og harmoni med frihed i alle deres former. Det er sandelig, hvad islam er. Det er, hvad islam kalder til. Islam er moderat, og i den er der balance, og islam er ikke en religion, som kalder til ekstremisme og terror, og heller ikke krig, bortset fra dem, som startede krig om os. Kære Quds, vær ikke skuffet over os, for vi er i vores færd med vores elskede skygge, og ved, at vi i vores hjerter ligger paradiset, og det er hvad vi allermest kunne tænke os. Og jer som tror, lad jer ikke hvile fra denne her sag. Sagen om den hellige jord i Jerusalem, Palæstina, for det er fundamentet i vores religion, og tiden afspejler vores tilstand gang på gang. Og den hellige jord er vores ansvar i denne tid, vi lever i nu, for det er den første vakning, man rettede sig imod. Og Al-Aqsa er den tredje af moskéerne, Mekka og Medina. Og vi burde ikke, og skal ikke, opgive denne sag, og lade skyggen overtage vores hjerter. Jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala, om at være tilfredse med os. Jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala, om at styrke folket af Palæstina. Jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala, den mest ophøjede, at styrke den muslimske minoritet her i Danmark. Jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala at bruge os for islams skyld, for vi, alle dem, som lever i de her land, er nøglebærer for islam. Og som det allervigtigste, jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala om at give os sandfærdighed i vores handlinger. Og jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala at gøre os standhaftige i vores din. Det er, hvad jeg har at sige. Jeg spørger Allah subhanahu wa ta'ala om tilgivelse for mig selv. Og for jer, søg ind i hans tilgivelse, for han er sandelig den mest tilgivende. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ya ayyuhalladhina amanu, ittaqullah, wa tanzur nafsun ma qaddamat lighadin, wa ittaqullah. إن الله خبير بما تعملون. كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لعدوهم قاهرين لا يضرهم من خالفهم إلا ما أصابهم من لأواء حتى يتيهم أمر الله وهم كذلك. قالوا أين هم يا رسول الله؟ قال لبيت المقدس وأكناف بيت المقدس. هذه الفئة
من الأمة المؤيدة بنص حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، أين توجد؟ في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس. لماذا؟ لأن أظهر ما يكون الإسلام في آخر الزمان في بلاد الشام، وبيت المقدس قلب بلاد الشام كما ذكرت، والقدس قلب بيت المقدس، وبيت المقدس تعود إليها الخلافة الراشدة بإذن الله سبحانه وتعالى. لذلك أسأل الله العلي الكبير أن يجعلنا من حماة بيت المقدس، ومن حماة المسجد الأقصى، ومن المدافعين عن مقدسات هذه الأمة. لا نخسف الله لومة لائم، ولا ظلم ظالم، ولا فساد فاسد. البوصلة هي فلسطين، وهي بيت المقدس، وهي القدس بإذن الله سبحانه وتعالى بنص حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين والآخرين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد دائما وابدا سرمدا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فخذ بيديه، ومن أراد بالإسلام والمسلمين شرا فأخذ أخذ عزيز مقتدر. اللهم كن مع أهلنا في فلسطين، وكن مع أهلنا في بيت المقدس وغزة، وفي كل عموم فلسطين يا الله. اللهم كن مع إخواننا المسلمين في كل بقاع الأرض يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا أسيرا إلا وفككت أسره، ولا جريحا إلا وضمت جراحه يا الله، ولا غائبا إلا ورددته إلى أهلي سالما غانما معافا في دينه وبدنه يا رب العالمين. اللهم فرج كربتنا، ونفس هذا الكرب وهذا الهم عنا يا الله. اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، واغفر لوالدينا. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة، إن الصلاة تأمر بالمعروف وتنهى